Bygningen, vi sidder i her, det er den nye udvidelse af Skive Rådhus. Og det er en selvstændigt beliggende bygning. Vi har LED-belysning i hele huset. Og så har vi anvendt et meget specielt ventilationssystem, som består af nogle små enheder, der har varmegenvinding og passiv køling integreret i sig. Det er nogle små enheder, som bruger meget lidt energi og er et system, der ikke er anvendt i store byggerier i Danmark før. I selve bygningskroppen, der har vi lavet sådan et stort gennemgående skår gennem huset. Og det skår, det er egentlig kulminationen på sådan et bymæssigt forløb, som starter helt op ved det oprindelige rådhus ved indgangen der, ned gennem rådhuskomplekset hen over den nye rådhusplads, og så ender den inde i det her indvendige atriumsrum, som er den dominerende rummelighed i den nye bygning her. Så vi har organiseret funktionerne på hver side af det her gennemgående bygningsskår, der rummer det her trippelhøje atriumsrum. Og atriumsrummet, det giver så lys fra oven og fra siderne ind i bygningens indre. To elementer, som er særligt karakteristiske i det her atriumsrum, det er dels vores store hovedtrappe, der er stroppet op i loftet og som fører brugerne op igennem huset. Og så er det vores store egetræs listevæg, som ud over at give rummet noget taktilt og en varm atmosfære, så bidrager den også til, at huset har en rigtig god rumakustik. Ude langs facaderne, der ligger alle arbejdspladserne. Og i det her projekt, der har bygherren meget bevidst fravalgt anvendelsen af storrumskontorer. Kontorerne, de er adskilt med glas, sådan at medarbejderne stadigvæk internt har visuel kontakt, og også så vi stadig får lyset ind i huset. Og det er min klare opfattelse, at brugerne er meget glade for huset. De har fået et tidløst hus, som energimæssigt og atmosfæremæssigt holder mange år frem.